Kom lige med min little bird. Jeg gider ikke op ind. Jeg vil i en båd. Nej, der er ingen båd i den her. Der er ikke nogen båd her, mand. Jeg vil bare have en båd, der ligger. Kan man ikke køre rundt med den i en trailer? Det er svært med en little bird her med alle de træer. Den er mega meget bedre i den her map, jo. Ja, du bare kan gemme dig helt vildt hele tiden. Jeg kan aldrig blive skudt ned. Du skulle se den her video, jeg så med ham der. Hold kæft, hvor er det sindssygt. Det er sådan en video, jeg laver nu. Nej, han var vildt. Han får kun helt lige over jorden hele tiden. Der er jo træer og alt muligt. Hov. Bum. Åh, oh, vi er på. Nej. Det var et AA. Det var en AA. Hostile missile inbound. Er det her på os, eller? Ja, det er ikke kommander. Op, at i bygningen, men... Den der kommander... Åh, oh, det er sgu her, man. Get the fuck out of here. Commanderen kan jo sætte sådan en... pas på, der kommer en missile-agtig ting. God, det var også den der missile. Den var ikke friendly. Og nyt scope til Sun, og den har kun 2x zoom. Det var der, jeg skal have den. Du har kommet med på min quadbike her, så kører vi om bag. What? Bare rolig. Det er bare desync, det er bare desync. Taking fire. Ja. Har du noget, der kan... What? Jeg er død. Jeg fik en! Jeg er død. Jeg døde også. Jeg fik den ene bag. Der var også fire bag os. Ja, så var det godt. De flanker vist. Jeg fik den nu. AS... Oh, nice. AS-50? Nej, det var bare ACW Reflex Sight. Are you on me? Åh, der var en ikke friendly tank der. Nej. Du lige spawn på mig. Yep. Der er godt nok noget, der skyder på mig. Der er skridt herfra. Betyder ikke noget. Lad os komme ned og tage... Au, hvorfor kan jeg komme op her? Shit, mand. Skulle du op der? Der var en enemy. Han er færdig. Oh, så fejrer jeg bagfra. Inden for togvognen, inden for togvognen. Nej. Sikker? Nej. Forfra, tror jeg. Forfra, ja. Forfra. Lige ved dig. Det er bare et, der er en mere. Ja. Der er en mere. Der er en, vi kan spawne på dernede. Okay. Kommer en der. Der er noget, der skyder på os. Ja, udenfor, mand. Ja, den her, og vi kan se dem. Hvis du fjerner din fucking core, sådan der. Se om der er nogen. Død, mand. Der er en til. Nej! Jamen, jeg er ikke på. Hold da. Hold da lige live. Ja, ja. Der er flere. Endnu mere! Nej, nej, hvordan kan du ikke dræbe ham der? Ej, hvor er du dårlig. Jeg kan se på det der lille kamera derovre. Jeg kan slet ikke styre det. Så den er heldig derovre nu. Jeg er både på taget der, det kan jeg mærke, det er godt. Hvor nu? Ja. Det var så også meget godt tidspunkt at hoppe ud. Jacket Bravo is
Men vi har allerede den her. Den døde ikke engang helikopter med at falde ned, det er genialt. Det er så latterligt, det gør det, det synes jeg virkelig. Enemy down. Sådan. Der er en little bird, mand. Pizza! Ja, jeg smider din dumme flash. Det er sådan noget ECM-jam, den har. Hvad er det? Det er lidt bedre end flash. Det er det ikke, man. Det virker lidt længere tid. Der er en eller anden bil, der han. En friendly bil? Nej, ikke en friendly bil. Jeg tror ikke, jeg gør noget ved den her. Jeg kan ikke i hvert fald. Jeg har kun stænger. Han er død nu. Er han død? Ja, han hoppede ud til sidst, og så stod jeg klar til at. Jeg fik et eller andet i hvert fald. Et godt sted der, tror jeg. Du skal fandme også have sådan nogle gode stinger, så kan vi virkelig åbne de der ære. Der er ikke noget, der er ikke noget. Død. Død, mand. Og Assault Expert, er det? Det har jeg fået. Ja, og nok den der Ace nu. Den er god. Den jeg bruger lige nu. Du får ikke nogen kills med den. Åh, Vehicle Destroyed 100. Det er fedt at være her. Vi mangler sådan nogle claimers. Ja. Vi mangler sådan nogle claimers. Men de kan åbenbart tage vores sted dernede, når vi er her. Kan de det? Ja. Hvor er de hen? Det er Little Bird, Little Bird. Ja. Og den er ikke friendly. Der er healing. Sådan. Hans. Boom. Vehicle hit. Nå, okay. Der kommer en over trappen. Han er død. Jeg er også død. Der var en oppe. Hvad, kan de spawne heroppe op, eller sådan noget? Ja, det er det, jeg siger til dig. De kan spawne op. Ja, for hurtigt den der little bird. Den er ikke så vildt effektiv på afstand, den her. I hvert fald ikke før jeg får et bedre scope. De er nede i de der container der. Run! Jeg synes ikke, jeg får meget hjælp fra dig. Ja, vi skulle ind der. Åh, der er en sniper. Han har set mig. Det er fint lige, man bliver advaret af deres lampe der. Ham der er level, men han er 29-4. Han skyder på mig. Helt åndssigt. Jeg fatter det ikke, jeg er friendly. Det er sin medkit. Nå. Så er det over. Ja. Altså, jeg synes, videoen er rimelig godt. Sådan okay. Sådan mega godt. Vi holdt da det der sted ret godt. Ja, vi gjorde den. Og vi trak mega mange derop. Ja. Og jeg unlocked den der fucking ace. Nice. Så mangler bare et scope til den, jeg kan ramme med. Så kunne dræbe 10 med den, så får den. Ja. Jeg tror kun, jeg fik 3 eller sådan noget med den. Hvad fanden, jeg fik også en ny Carbine AQ-12.